skyder meget hurtigere sin pistol. Der var 0,4 og 0,7. Der var 1, der var 1,1, så det var ikke helt dårligt. Men det er mange timer, man sidder og gør det her, så man bliver træt til sidst. Fordi der er også, man skal sidde og klikke flere tusind gange. Jeg tror, jeg er på vej ned. Der er sådan en kæmpe sandstrand her. Lad os prøve lige hernede. Så løber jeg her. Så kan du se, når smider mine. Der er sådan en bag mig her. Så eksploderer den, og så søger den nu, så er jeg jo langt væk. Så der er fundet en der. Du stopper op. Den er bag mig her. Kan du se det? Derfor er det meget godt at mine sådan sted, for eksempel her på sådan en flad strand, så kan man jo sætte flere hundrede meter væk, jo. Så kan man trække den der, så kan højre klikke, så løber den selv hen og tømmer. Jeg så ikke, hvad det var. Jeg tror, det er sådan en very poor. Og det er en small, så det er en af de bedre der. Ej, jeg har lidt ekstra penge nu, fordi jeg bruger de der 500. Så pludselig jeg lige at drøne den, men jeg gider ikke at sælge min ammunition og købe de der prober og sådan. Men jeg skal godt lige tjekke på auktionen, om jeg lige kunne få lidt ekstra penge. Der er sådan en lille drage der. Jeg skulle lige prøve at smide en prop først med. Og så er sådan en mini drage level 6. Den har jeg ikke set før, men det kommer jo mange år. Det er jo mange år siden, jeg spillede det rigtigt. En lille mini-drag. Der er en der mere. Der var 0,3 i den. Nul komma tre den her også. Men jeg er ved at lave skills på sådan nogle Mindforce. Sådan nogle der, jeg kan skyde ildkugler og sådan nogle ting. Det er der, jeg er ved at lave nu.
det ser bedre ud på gamevideoer, som natten er der mørkt, sådan noget, skyder ildkugler og sådan noget, plasmakugler og sådan noget. Det ser bedre ud om natten, jo. Jeg står her med min ildkugle i hånden her. Nej, jeg skal også tænke på, når man laver gamevideoer, det er sådan ligesom en form for en cinematic film. Så smider vi ildkuglen mod ham her. Nej, det er ikke ham, det er mod en drage her. Man kan jo også klippe sådan noget gamevideo sammen, man sidder der og zumper over, så kan man klippe det sammen, som om man har haft en fantastisk, episk hånd. Og klippe det sammen og lægge musik på og titler og sådan noget, det er det de gør, så sidder de bare sidder 10 timer og laver sådan noget her. Så klipper de sådan et klip ud som det der, som om de har haft den mest fantastiske online game session. Men nu må holde os til ud af minen nu, så lad os glemme de der dyr, fordi det bliver som alt for forvirrende. Lad os tage og begynde at håndte os. Så må tilbage her til en anden dag og skyde dragerne. Lad os prøve at smide en probe. Der var en lille en der mere. Se, de er dejligt nemme at finde i mørk her, på sådan en flad strand. Nå, der er simpelthen to. Der er to papirer. Jeg glemmer, at det er to ting, så der er en lige i nærheden. Der har vi en drage efter mig her også. Så jeg bliver lidt varm på ryggen der i spillet. Så må vi lige skyde den der. Nej, så kan man jo klippe sådan noget sammen der. At ens fantastiske hånds. Noget som skade på mig der. Om der så kom 10 af dem, så tror jeg godt, at jeg vil kunne klare det. Ikke fordi jeg er en stærk spiller, men det er fordi, det laver ikke så meget skade. Det kunne sagtens være 30-40 i sådan en her. Det var der så ikke. Der var så 0,5 eller sådan noget. Der var en der. Der skulle være en olie. Vi har fundet en mere, så må lige ind og kigge. Jeg tror, synes, der er et eller andet, der er gået galt nu, fordi der var to claims. Jeg kan ikke huske, hvor de ligger henne. De ligger i eventually også. Jeg ved ikke, hvad der sker. Nu må lige tjekke den anden gang.
når vi får lige finde ud af, hvor mit eventuelle ligger. Fordi der var to claims i vinduet, jeg kun tømt i, og jeg kan ikke se den anden på radaren, så det er sådan lidt mærkeligt. Se, der var 3,2 og 1,7, det er 4. Så der er altså næsten 5 i den der, så det var altså en god en. Og det er sådan en sandbanke, der går hen videre til en anden ø. Lad os glemme de der drage, men jeg fik der lige 5 på den der. Se, der er en lige her. Jeg var godt lige skudt af. Når der er mørkt i spillet, så er det altså nærmest flere timer, det er mørkt. Det er ikke bare lige sådan 10 minutter. Der er altså flere timer, der er mørkt i spillet. Er altså også, når det er lyst, så er der så gengæld selvfølgelig også lyst. Men man aner ikke, hvor det er henne, de der. Det er sådan tilfældigt, hvor man dropper. Smider en der. Se, når hun kunne, så står jeg drage lige, holde øje med radar. Må lige stoppe nu, der er nogle masse efter mig her. Der var en mere der. Nej, så må lige skifte view. Jeg kan ikke gøre det view her. Der er også en mærke, når der lyser deroppe bag. Det kan være et eller andet UFO eller sådan noget mærkeligt noget. Nej, der vil jeg tilbage her til en anden gang. Det er der meget sjovt sted på sådan en sandbank med sådan små drager der. Så meget skade på mig, de level 6. Der var cirka en i den der. Det er fint nok, spider kommer sådan lidt tilbage igen, fordi så kan man fortsætte spillet, så bruger man jo de penge til at købe mere jo. Altså det loot, man får sådan noget, det sælger man jo og køber mere ammo eller propper, så kan man. Når man nu sætter 500 ind, så er det jo ikke sådan brugt, de bliver selvfølgelig mindre og mindre med tiden jo.
men de kan også blive flere penge, hvis man er heldig og får en på flere hundrede. Så det er sådan op og ned. Så det kan tage lang tid, fordi jeg blev ved med at reinvestere. Jeg tror også, vi skal flyve videre, for det er det, jeg er ved at lave. Og jeg tror, det er et eller andet sten med noget lys på den måde. Jeg tror ikke, det er noget robot noget. Det kan også godt være en robot. Hvis det er det, så er jeg død lige om lidt. Se, der var ingen mere der. Det er en mulig forskellige Mindforce, den laver sådan nogle pyrokugler, den her plasmakugler. Sådan nogle grønne ildkugler, plasma. Det ser jo bedre ud på video om natten, og sådan, når jeg står med eller en riffle, så skal jeg tænke på sådan noget, når jeg laver gamevideo. Så faktisk skulle jeg godt tænke mig, at man kunne få sådan en fakkel eller en hue med noget lys på. Nu står jeg helt i mørk. Man kan måske få en sjov hue med noget lys omkring mig. Fordi det er altså mørkt mange til flere timer, det er mørkt jo i spillet. Næste 2 timer er der mørkt eller sådan. Så der har jeg lige en kamp med en lille drage her. Så kan man zoome ud og lige få dobbeltmånen med og sådan noget. Sådan nogle ting man kan klikke ud som det der. Man kan klippe det ud og lægge musik på, som om man har haft den mest fantastiske online hunt nogensinde. My fantastic night hunt, eller andet man kan kalde det på engelsk. My fight, my night fight with a dragon, eller sådan noget åndssvagt noget, de kalder gamevideoen der. Der er 1,3 i den bunke. 0,6, der er så 2, der er så ikke dårligt. 2 og 3. Tre pæde loot, det er så ikke dårligt. Så må du tilbage og skyde nogle af de der små drager engang. Nej, jeg mener ikke sådan, det bliver med at gøre det. Åh, der var et eller andet der. Det er sådan noget, man kan samle op.
det var nogle noget frugt. Så smidt.